Velkommen i min lerhule. Jeg skal i dag have drejet en masse skåle, og inden man kan dreje, der skal man lige preppe, så jeg henter min vægt, for jeg skal veje leret af, så det vejer præcis 600 gram per stykke. Så det er jo bare 1, 2, 3 derudad. Nogle gange så rammer jeg den spot on, så er der sådan en lille sejrstand. Men det er ikke så tit. Det gør jeg lige der. Når det hele er vejet af, så skal det æltes. Så skal der ikke nogle luftbobler i. Og det er hårdt fysisk arbejde, og jeg måtte også nogle gange både forlade arbejdspladsen og drikke kaffe og alt muligt, fordi det keder mig helt vildt. Men det skal gøres. Og sådan 12,5 kilo, 21 skål. Gør vi det lidt hyggeligt, for det er vigtigt, at man hygger lidt om sig selv. Henter vand, man kan ikke dreje uden vand. Man kan heller ikke rigtig dreje uden et spejl, der er rent. Det får, at jeg kan se, hvad jeg laver inde i spejlet, og ikke skal bøje mig i sådan nogle åndssvage stillinger. Så henter jeg simpelthen lerkløserne, som det hedder, nogle stykker ad gangen. Smøger ærmerne godt op, og så er det bare derudad på mit fantastiske Russian Doll Bat System. Og det er jo bare ren send herfra. Lave hul til midten, åbne formen op. Og så skal de have en fane, som det hedder, altså sådan en kant. Og den lægger jeg ned der. Det gør jeg også her, kan man bedre se det. Sådan der. Og så skal den ligesom lige glattes af, og de skal være på mål, de her skåle, så jeg måler lige med min lineal en gang imellem. For at sikre mig, at det nogenlunde passer. Lige fjerne leret, der er dernede ved kanten. Det er også vigtigt. Og så det smarte er, at man lige kan vippe pladerne af og sætte dem op på hylden, så man ikke får ødelagt formen.